Danmarks førende hjemmeside, når det gælder salg af spil, havde inviteret til reception i Aalborg. Vi var naturligvis med og spurgte blandt andet Jakob om, hvad der gør, at Coolshop udskiller sig fra konkurrenterne. Vi holder reception for vores nye netbutik, som vi netop har åbnet. Vi er lidt stolte af den, fordi det er det første næste generations netbutik, kalder vi den. Vi tager imod alle kunder, vi har alle betalingsmuligheder. Og så åbner vi også for et helt nyt community af gamere, som er de almindelige mennesker, som spiller spil. Og så er det også de mere hardcore spillere. Det gør vi med tilbud og en hel masse nye ting, som kommer til at ske. Jeg synes, vi næsten folk skal holde lidt øje, fordi der kommer til at ske noget helt andet. Så har vi også nogle fordele, som vi også lige har lanceret. Vi starter med at lave lidt tv i samme stil som jeres, hvor vi præsenterer produktet på en anden måde, end en almindelig butik kan, hvor du kan stå med et kover i hånden. Så kan du ikke se ret meget andet end 3-4 billeder, som producenten har lagt bagpå. På nettet kan du downloade demoer, hente patches, se billeder derfra, og du kan også se video. Og det synes vi måske er en vigtig del for, at man ved, at det er det rigtige spil, man har købt. Men tror du ikke stadig, der er behov for, at folk gerne vil ud i butikken og mærke spil fysisk mellem deres hænder? Jeg tror nok, folk ved, hvordan et spil mærkes. Altså, det er ikke et stykke tøj, man skal prøve. Så produktet er altid ens. Det vi så kan vise, det er det produkt, de kommer hjem med. Det er jo det, der er interessant med et stykke software. Der pakker sig som regel en helt ny verden op, som man kan fordybe sig i, når man får spil hjemme af postkassen. Vores eneste forhindring er selvfølgelig, at det tager en ekstra dag, men det kompenserer sig for, at man har en væsentlig besparelse, og man har et meget større udvalg, end en almindelig butik kan have. Nu mange af jeres kunder, kunne jeg forestille mig, under 18 år, de har ikke dankort, som også voksne mennesker. Hvad gør I med dem? Altså alle kan handle på vores butik. Som første butik, som sagt, starter vi med, at man kan handle uden dankort eller nogen form for kreditkort. Man har simpelthen mulighed for at få en faktura med i pakken, som kommer hjem til en. Det kræver selvfølgelig, at man er over 18 år, og det kan være ens forældre, som måske ikke er interesseret i at få sine kreditkortoplysninger ude på nettet. Så det sjove her er jo, at alle principielt kan handle. Dels man skal have er et telefonnummer, som er koblet til sin adresse. Så nu har vi sagt velkommen til hele Danmark som spillere, og kan få hele det udvalg, og uanset om du bor i en lille by eller ikke, ind i det indre København, som har mange spilbutikker. Nu er I rimelig langt frem i skolen også med at sponsere programmer som vores eget her, og alle mulige andre programmer. Hvad er det, der skal til for at være en førende netbutik? Jeg tror, det, der skal til, det er, at man elsker spil. Og det gør vi. Vi spiller hele tiden her hos os, og vi har mange mennesker. Vi er unge alle sammen, og vi synes, det her det er sket. Og det nye sjove for os er jo netop at komme ind og møde nogle af de her store e-sportstalenter. Blandt andet nogle danske hold, som I har vist en masse af. Det har været meget lærende for os også at kigge på, hvor mange som egentlig går meget op i de her enkelte spil, i stedet for at tro, at det hele tiden er de nye spil, det gælder om. Så vi vil prøve at sponsorere meget netop for at få en ekstra kendskab til det her produkt, som vi sælger. Og så lige som slut her, hvad er det, der går i jeres side federe end jeres konkurrenters? Ja, det er jo, at Coolshop er det, som de andre ikke kan. Og det vil vi hele tiden fortsætte med. Hver gang der er nogen, der løber efter os, tager vi det som et godt kompliment til, at vi gør det rigtigt. Så, og så tager vi det selvfølgelig et skridt videre igen.